det er, at man skal tage imod al den hjælp, man overhovedet kan få, men samtidig skal man være kritisk. Der er rigtig mange, der gerne vil hjælpe, og der er rigtig mange vækstorganisationer og erhvervshuse, der gør alt for at hjælpe, og som har en masse konsulenter, som gerne vil hjælpe. Og tage imod al den hjælp, man kan få i starten, men man skal også hurtigt blive kritisk til at sige, at den her person er rigtig flink at snakke med, men han kan ikke bidrage til noget til vores udvikling. For der er rigtig mange konsulenter, som lever af at skal fylde deres kalender ud med at snakke med iværksættere. Og de har alle sammen de bedste intentioner, men så kan man hurtigt komme til at sidde og snakke med en rådgiver hver dag i 2 timer, og så er det altid bedre at komme ud af stepperne og få solgt noget i stedet for, eller tage fat i en masse nye samarbejdspartnere i stedet for. Jeg har altid været af den holdning fra min opdragelse og sådan normal moral og pli, at hvis du ikke er en del af problemet, hvis du ikke er en del af løsningen, så skal du holde din kæft omkring problemet. Hvorimod nu er jeg måske mere kommet til den holdning, at hvis der ikke er nogen, der sætter fokus på problemet, så kommer jeg aldrig nogensinde frem til løsningen. Man kan ikke kræve, at folk altid har en løsning på det problem, de adresserer. Nogle gange så er det nok bare at adressere problemet. Og der synes jeg, at provokation er et godt virkemiddel, fordi man rammer rigtig mange mennesker. Og i ens provokation kan man være alvorlig, men du kan også være satirisk. Og du kan være ironisk og generelt bruge humor rigtig meget, når sådan at du kommer med nogle stærke synspunkter. Især med provokation. Og det føler, at man rammer flere mennesker, og det gør det mere interessant. For eksempel religion er dødhamrende kedeligt at sidde og læse om. Det er jo røvsygt at læse Bibelen. Men hvis der er så en, der har læst Bibelen og kan komme med et humoristisk syn på, hvad der står i den her Bibel, som gør det interessant at sidde og læse i et kvarter af 20 minutter, i stedet for at man skal sidde og bakse igennem en bog på 2 dage, som man hader, og som hvert ord er kedeligt af. Så det føler, at man bringer nogle flere ind i debatten, og jeg tror også, at min generation er træt af det her glatte politikeryder med, at alting ryger bare af en sådan en glat ål. Hvis du følger med Morten Bødskov i Deadline med Martin Krasnik med offentlighedsloven der, hvor man bliver stillet det samme spørgsmål, jeg kan huske, det var 17 gange eller sådan, hvor man bliver ved med at svare udenom, at min generation er træt af at ikke at få et svar. Og skal der nogle ord på banen, og så føler jeg, at det er bedre at komme ud med provokation, end det er bare at sidde og lade som ingenting og sige, at det går nok det hele.